I Nyborg ligger en af Danmarks ældste borge. Men i dag er Nyborg Slot kun en beskeden skygge af den mægtige kongeborg, der engang beherskede det vestlige Storebælt. Nyborg lå centralt i det vidtstrakte danske rige, og her samlede de danske konger ofte rigets stormænd og biskopper til møder og vigtige forhandlinger. Gurre ligger på flere små holme mellem moser, enge og søer, og består af et utal af værksteder og lader. En massiv stenborg rejser sig højt over det omkringliggende landskab. Gurre er en solid lille fæstning, men frem for alt er borgen kong Valdemars foretrukne jagtslot. Og her i det afsidesliggende Nordsjælland, langt fra store politik og konflikter, har han brugt meget tid på jagt og fester. På kongens borg i Ribe ligger Danmarks dronning Dagmar syg. Sygdommen hænger tykt i det dunkle kammer, og fugten fra den våde marsk driver af borgens mure. Her højt mod nord ligger Valdemar Sejrs smukke unge dronning for døden, langt, langt væk fra de bøhmiske bjerge, hvor hun er født. Hun blev hentet i det fjerne rige af kongens betroede ridder Strange, og er nu gift ind i Nordens mægtigste dynasti. Det lille selskab er på en lang rejse hele vejen ned gennem Jylland, tværs over Fyn og fra Tårnborg på Sjælland ned til kong Valdemar Sejrs kongeborg, Vordingborg. Udmattet ankommer det gejstlige selskab til borgen, hvorfra så mange af Valdemars sejrrige korstog rundt i Østersøen er udgået. Kongen tager hjerteligt imod den gamle biskop, og de to snakker fortroligt sammen.